Roskilde! Tilbage i København! Vi er i Vejle, vi er omsider ramt den ø, de kalder Fyn. Odense, er I klar? Jeg kommer til at gå ned, jeg kommer til at gå fucking ned. På min venstre side, præsenterer dig selv. Steffen fra Watts, det er der noget lort ved de her sene arrangementer her. Jeg bliver for fuld før det starter og ædru før det slutter. Så er der Greedays.com for noget lækker svensk streetwear, så er der kraftedeme med battle. Fordi du slår ikke med terninger, du skubber dem. Du åbner aldrig dørene, fordi du kan gå under dem. Du ligner en blanding imellem Crazy Frog og en syg mongol, så flet bissen musefjæs og hjælp Askepot med at sy sin kjole. Bang! Nå, nu prøver jeg at skræmme. Selv hvis jeg havde et gevær, ville du være umulig at ramme. Hvis du havde superkræfter, kunne jeg stadig tage pusten fra dig og give dig muskelkramper. Wii er ikke noget, han spiller, det er noget, han skriger, når han kører på rulletrapper. Fat det nu, mand. Der er intet ærefrygtigt over dig, lille bitte Janus. Du er så åndssvagt lille, at du kunne bo i mit penalhus. Eller have en altan på min kommode, indtil jeg papercutter dit hoved. For nu vil jeg se blod fra en fynbo, der har været træls igennem en længere periode. Og siger jeg så pissebogs, jeg er varmet op til aftens event. Ved at stå og lave tran tidligt i morges på Amager Strand kl. 4:15. Jeg har hørt, du tærer dig som en tøs på 18, og der er hæftige sniksnakker over køkkenvasken. Hey Michael, vi skal på tur nu. Og det er med TV2 nu. Hey, yo man, hvor fed, jeg er så ned med Zulu. Er det det der nye program? Ja, vent. Er det det der nye program, Stjerner på bunden, hvor man bliver bidt af 7 små dværge i pungen og skal se, hvem der kan drikke mest fjerner fra kummen? Nej, det er TV2, du ved. De første kærester på månen. Nå, er det dagens mand bare, hvor man skal være ude i rummet? Nej. Er det det med de værne i junglen? Michael, for helvede, er det så svært at forstå det? Nå, nu ved jeg, hvad det er. Lad nu være. Er det det der nye program Halvjern, hvor man kravler nøgen i palmetræer, mens knaldperlen skyder efter en med et vandgevær? Fy for satan, nej. Nej. Fy for satan, nej, det er bandet der. Dab, klasselærer. Stille og roligt, Johnny, det går alt for stærkt. Michael, vi er faktisk blevet booket til en rapkoncert. Ej, det er da alt for svært. Men vær glad for, at du kan stå på scenen og have det lux med Steffen brændt i dag. For efter i aften har både Lux og Steffen brændt dig af. Og ja... Tillykke, Kjeld. For du vandt talent og fører dig frem, som om du er Danmarks eneste rapstar. Men du behøver ikke at skabe dig, for der er noget, din manager han ikke har fortalt dig. Talent er ligesom elevrådet, for selvom man stiller op og vinder, er man stadig lidt af en taber. Og først jeg så ham, var jeg lidt sådan, hvad fuck er det, du ligner? Og han sagde, jeg er bare fra Bosnien og Herzegovina. Og det er ikke fordi, jeg vil tvære dig med diverse fuck dig, din perkerlinjer med dit fæsgjord. Din dame gav mig et blæs som serpentiner. Og jeg får den værste griner, når du bruger alverdens timer på at fjerne mine spermlaviner fra din kærestes værelsesgardiner. Og det er ikke fordi den hver hun kan lide mig, men som resten af Københavns battle-rimer har jeg haft hende med på alle 4, mens jeg plettede på hende som en dalmatiner. Jo, alt det klunse I for små til. Og jeg forstår det, jeg har selv haft grimme veninder med i byen for at fremstå pæner. Ja! Jeg har egentlig fået at vide, at jeg ikke må svine kvinder. LOL, med hendes tænder, de rimelig vilde deller. Medicinstænger, du som mest ligner en, der har flygtet fra fritidskælder. Tilbage, jeg har sagt, Daniel for så er det fint med mig, han kan grine med dig. No, fucking wrong, vi er ikke et team længere. Fucking dværg, du bliver ikke højere af rygepind i gården. Din krop er helt i form for æren, han skal pikkes hårdt. Midgetporn! Stop med at ansøge mig på Facebook, Anders. Og hold lidt igen med den Grey Goose, Anders. Styr dit misbrug af RedTube, Anders. Næstved er ikke South Central, Anders. Din pølsevogn er ikke ghetto, Anders. Der bare op i krasser uden ketchup, Anders. Du er ikke en mand. Du har ikke ramt din pubertet. Du er den mest prumpede konfirmand, som jeg nogensinde har set. Jeg kan være din præst.
Vi kan smadre dine synder sammen, her eller i boksen. Jeg har min skriftestol på mig. Skal jeg sige det igen? Jeg smadrer dig synder sammen, her eller i boksen. Jeg har det på skriftstol på mig. Det jeg prøver at sige at presse mig, jeg gør hvad mennesket er bedst til. Dræber først og spørger senere. Kommer nu en tjeneste at teste. Jeg udhuler dit fucking græsker, uden Halloween og masker. Gør dit tempel til en Starbucks. Spiller bønder på dit alter. Et eller andet med ego. Luk til kaffen. Du bliver ristet. Ja, fuck det, man. Fuck det, jeg har tabt. Det er lidt svært at tage sig sammen til at fortsætte, når du disrespekter mig ved at choke. I de linjer, du havde, stammer du så hurtigt, at jeg ikke kunne høre, om de var dope. Men det er klart, det jeg lige sagde, det passer. Jeg kan ikke finde ud af, at du har solbriller på, fordi mit talent skinner, eller alle bare skal se nogle spasser. Jeg myrder dig, så det her, det var en afsnit i Dexter. Homie, selv Kid går med solbriller indenfor, men selv Kid husker sine tekster. Du svinede Fight Night. Jeg har vundet det her med freestyle. Backfire. Daniel og Rap Slam, jeg indrømmer. Jeg fuckede op i min valg mod Kalle Pinter. Fucking øde lagen. Var nervøs og anspændt, kunne ikke følge planen. Men jeg stadig cool i sin køl i tasken og lagde battle som møbelhandel. For jeg skulle bløde fra halsen og dø i battlen, før Phoenix Falken kunne blive genfødt fra asken. Løft pokalen og smid bøssekalen over kløftekanten med trøstepræmien. De kalder selv medaljen. Har du nogen der stiller dog i kø og rap dem? Snakker ikke om dit crew, når jeg får Daniel til at hænge til pynt i galgen. Det er da både synd og ironisk at kalde ham for Shorty. Han er overhovedet ikke fucking kort. Hans ansigt ligner Voldemort, der har været udsat for meget boksesport. Og ja, han kom til verden som en forvokset ork. Største barn på stuen, satte en flot rekord. Han blev fløjet til verden af en meget veltrænet og voksen stork, der blaffer med vingerne og tænkte sådan noget lort. Der stod i den jobbeskrivelsen her, det ville være som Monster Hårdt. Men på trods af det, så vil jeg sagtens gerne se jer to homoer optræde. Helt seriøst, det ville gøre mig så glad. Jeg kunne forestille mig et helt almindeligt gin and shorty spillejob. Et helt almindeligt gin and shorty spillejob. I to står på scenen og går sådan helt amok. Mens publikum siger, for helvede, få det til at stoppe. Og Daniel kan rimelig hurtigt se, at publikum er utilfreds, så ret hurtigt forlader han scenen. Men Shorty, han står stadigvæk ude og rapper på scenen. Og så begynder publikum at kaste tomater på scenen. Og Lokshan begynder at kaste bananer på scenen. Han kaster bananer på scenen. Og ingen ved hvorfor, men synes bare det er fedt, han også kaster med ting. Og Shorty, han kunne sikkert undgå, at der ligner sådan lidt en breakdancer på scenen. Men så kommer Uso og siger, hey Shorty, og slapper ham ind. For det her, der kommer nu, det er rigtig fucked. Men I kan selv gå ind på fugle-og-natur.dk og tjekke Johnny Gades profil ud, hvis I ikke vil tro det. For sandheden er, det kun tog mig 2 fucking klik på Google, for jeg fandt ud af, at Johnny Gade fra Hjørring er vild med at kigge på fugle. Og nogen vil måske... se Johnny, se! En glentefalk. Nope, du ved sgu da godt, der ikke er glenter på Vestjylland. For da jeg var 8, der brugte jeg alle mine penge på slush ice. Da du var 8, brugte du alle dine penge på en negleklipper, så du kunne lave fuglekløv ud af din tånegle. Da jeg var 10, ville jeg gerne være cool, så jeg lærte mig selv, hvordan man viste håndtegn. Da du var 10, ville du gerne være fugl, så du lærte dig selv, hvordan man spiste skovsnegle. Da jeg var 12, tog jeg min allerførste spiller til et billede af Posh Spice. Og da du var 12, var din mor ligesom, Johnny, jeg har lige hentet fugleleksikonet på dit værelse, men jeg kan simpelthen ikke forstå, hvorfor siden er klister sådan, når jeg står op under blommeis. Og jeg vil ælte min hat på, og du giver mig alt det, jeg forventer dit skvat. For du knækkede Daniel, men det jeg altid var temmelig plat. Som sjælen forladt emne rap, om du hemmeligt svans. Din kæreste er etnisk og dansk, og galgen er temmelig grim. Og så klemmer de mennesker, der med dig, du ender som mester, men glemmer essensen af, hvorfor jeg endte som champ. Vis mig det tekster med kan, vis mig at så dig lidt ekstravagant. Vis mig noget nyt, Johnny, sig noget dybt, Johnny. Vis mig du bedst her i bland, vis mig præcis, hvorfor jeg ikke fortjener min plads. For min pointe er, at de skuldre, de aldrig bliver brede nok til, du kan bære min kæde om din hals. Men fuck it, jeg ved, at vi begge er tilfreds. Når jeg får næsen af alle, fletter dit næb med så hæftigt et knald, du bliver hentet af falk. Ingen fucking bananer på scenen, jeg går amok. Rapper på min venstre hånd, fortæl lidt om det. Peter P.T., unge autotune, nej tak.
Hip-hop-ekspert, Simpsons-ekspert, wrestling-ekspert. Du lyder som øjeblikket, man trækker stikket. Ingen vitalkraft i blikket. Man skulle næsten tro, Mr. Fuck Autotune selv skulle bruge en maskine til at fæstne sig til livet. Og apropos, så hader du jo kun på Autotune, fordi den mest tonedøve støder kan få sin sang forfinet. Mens det ikke lykkes for nogen at lave et plugin, der kan få dig til at lægge teg på beat. Og jeg kunne ikke interessere mig mindre for, at du går og leger inder. Men fra nu af vil jeg rappe som den eneste, jeg som Simpsons-ekspert respekterer, nemlig Apu Nahasa Pima Padillon. Dude er så grim, at din fisse nok er hænder tatoveret. Du er så wannabe inder, at dit yndlings-LOC-album er reinkarneret. Du er så grim, at du venter eksalteret på, at dit og Lucians tvangsægteskab skal blive færdig arrangeret. Okay, af Rapslam bliver du kaldt en af Fyns mest lovende battletalenter. Luxan, er det overhovedet et kompliment? Det er ligesom at sige... Det er ligesom at sige, at du går bedre klædt end et sponsorbarn. Eller du er bedre end en orangutang til gospelsang. Men det ændrer ikke på, at du stadig er fucking klam. For du står først igennem den dag, min stemme går i overgang. Hey, no. Hvor meget var det, du kunne penge i vægt? Svar ham. Svar mig. Hvad med at fucking svare ham, der er ikke nogen, der ringer dig op. Anyways, Jakke, prøv at høre. Der er ikke meget, der giver mig lyst. Der er ikke meget, der giver mig lyst til at give mennesker tæsk. Jeg er fredelig. Men hvis du fucking sender mig en til friend request. Skjul, homie. Skjul, homie. Skjul, homie. Skjul, homie. Skjul, homie. Glædelig jul, homie. Skjul, homie. Skjul, homie. Men ja. Skjul, homie. Jeg er jo i sidste uge... Skjul, homie. I sidste uge... Men jeg synes ikke, at du skal have nedtur over, at du har tabt til en rapper, der flowmæssigt ikke kunne blive untighter. For uanset hvad folk siger, vil du altid være Rapslams sande konge af one-liners. Fuck dig, Lo. Du har fucking humor som en på 40 år. Rundstykker er vist ikke det eneste håndværker, han har haft i munden. Ja, det er fint, fyldt op i går. Du sørger for ham, for dit crew er kun et ego, fordi I aldrig går klart nok igennem første gang. Og hvordan fuck kunne I få skabt interessen, når jeg har skøbt sig nogle tusse gamle af slagsen, langt fra den guldgruppe af spyt, der engang blev samlet i bakken. Da MC-natet var fremme i pressen, forstod dialekten stramt lige fra starten. Men desværre har Echo Out måtte pakke sin hurtigste kværn sammen i garage. Så i stedet gik han ind på sit værelse, åd noget tofu og skrev endnu et vers til nummeret Mine venner knipper min kæreste, version 71. Så tog han med Yogi i hånden på en af deres hyggelige brunch dates, der som altid blev en kort fest, efter Rasmus havde råbt så hæs og kaldt kokken for et fuckfjæs, fordi han ikke serverede glutenfri cupcakes. Og så kom du slendrende her, men jeg vædder en tier på, at du leverer præcis det alle forventer, der sker. Ingen kompositoriske lækkerier, hvor spændingen stiger. Intet tempo og teknisk finesse og lir. Ingen momenter, hvor du for eksempel varierer din stemme lidt mere. Ingen comebacks, hvor du vender hver en sætning, jeg siger. Det er som sagsbehandleren, der har gennemlæst patientens papirer. Jeg troede, at jeg blev sat modsat, men det her allerede så ensrettet, som folk forventer, det bliver. Så hørte du guldgruppen pladen og blev forvandlet i 9. Det blev en kvalmende mani, og det er lidt latterligt, fordi du bare er en light version af mig. Jeg burde kalde dig Minimi. Du gav os modsat, homie. En forfalskning. En kopi. Og jo, jeg rapper monotont. Det er det, som alle de vil sige. Men til gengæld har jeg bare der ikke falder i værdi. Så når battlen er forbi, er den her skaldede lille pige blevet bodybagget i sit eget brilleetui. Første regel i Rapslam, man snakker ikke om Rapslam. Den næste regel i Rapslam, man kalder ikke Gis og G's Capgram. Jeg har virkelig lyst til at poppe dig en. Det er socialt uacceptabelt. Og du har endda stillet dig op i ringen, det er virkelig fucking flabet. Din rim er intet sigende, min aktie er stadig stigende, så at få sådan lidt med en battle her, det er næsten helt befriende. Okay, ingen tæsk i dag, ingen guns, kniv eller lignende, men jeg kan slå dig på the basics, så lad os bare blive ved rimene. Min rim kan tæve din rim. Ja, jeg gik derhen, det kan tro. Min rim kan din rim en øjnefold. Din rim
rim er en smørkniv, min rim er en stor revolver. Min rim er et ungseni, din rim er et debil rim medicin. Min rim holder din rim som gidsel, at gun point make me see. Min rim har puttet råhypnol i din rims egen drik. Din rim vågner timer senere bundet til en drejebænk. På væggen er der slagøkser, andre skarpe klinger. Din rim ligger lidt og tænker om de stadig har sine fingre. På min blade ligger der en tøjbøjle og syder. Jeg behøver ikke forklare, min Wu-Tang lytter ved præcis, hvad det betyder. Du skal ikke råbe af mig. Jeg adresserer elefanten. Kasper, du vakler tæt på kanten. Tror ikke, vi har glemt, hvordan du blev popkulturens bitch for celeb-status og speciel behandling. Stillet op mod Surrea-kris og pralet med at færdig i kendiskredsen. Og så noget mega hiphop nu, eller hvad? Der er ikke engang nok sjæl tilbage til at sælge til satan. Det er en større joke end din første seeding til Vestfinalen, at du stadigvæk rapper. Du er ikke en rapper, Fresco. Du er en gymnast i trikot, der burde lave salto mod taler udenom battle-formater. Mens jeg er ham, der tager min modstander, skærer så dybt, at det er hans pumpende hjerte, jeg kvaser. Da jeg skrev de her vers, var det bare desværre noget andet, for jeg aner reelt set ikke, hvem fanden jeg battler. For du kan være publikummets morsomme ven. Du kan være ham, der bruger trusler om tæv. Du kan være ham, som der vil score point med corny ordspil i den tro, det gør dit lort intelligent. Ham, der vil lokke den, som du battler mod i en fælde, så i næste battle har du vel en ny persona igen. Skifter roller for hver gang, der flyder ord fra din pen. Så du må være ham, der ikke tror på sig selv. At du bliver ved med at skifte stil er så pinligt, min ven. Hvad fanden sker der? Så er du lige pludselig mega hissig igen. Og jeg vil skide på, om du hører til, eller kommer fra bunden af det her samfund. Jeg vil gerne have rebuttet alt, hvad du sagde, men det var så kedeligt, at jeg kom til at lytte til musikken, der begyndte at spille i baggrunden. Arti ved, hvad han skal gøre, hvis han stadig stikker ud på et skråplan. Han sætter sig hjem foran spejlet og ned til sig selv i hotpants. Han er ikke musiker, men han har et spil, der hedder Rockband. Han var kun 4 år gammel, dengang de lukkede God Jam. Han er promoter for et diskotek, der kun han siger stopdans, og på indbydelsen, der står der dresscode, klods hands. Og alligevel, så er det blevet til debat. Hvem af os to der er den bedste rapper? Jeg tager debat, fjerner det, tager debat, der er tilbage og bruger debat til at smække dig din hage til debatter. Nej, jeg sagde, jeg tager debat, fjerner det, tager debat, der er tilbage, bruger debat til at smække dig din hage til debatter. Spændens. Kulturhuset. Næste gang, så køber I fandme flere bajer. Det her, det kan ikke være rigtigt. Maurmand. Du er ikke en skid maurmand. Ja, og vær glad for det i København, du får din aller sidste battle. For i Hvidovre vil den her lille faggot blive stabbet. Skidt i bageren, smidt i havet og få sin bil tagget. Og hvis du vil stjæle mine tekster, er de alle sammen lige i skabet. Okay, så I kan måske allerede godt fornemme nu, at Christoffer, han er en hård bananer. Kommer fra Hvidovre, ordentlig gangster. Normalt står han op, skyder et par folk, stepper et par bitches ned med sin vodk, hakker pistoler, patroner, granater, kanoner, bazooka, Kalashnikov. Mega sulten, ind i fakta. Infiltrerer hele lortet, razzia. Springer over i køen, mafia. Med kranse, lat. Vil du have en kvartering med? Tak, ja. Klør sig på huden. Klør sig på huden, mærker i stikken, psoriasis på ryggen, herpes på pikken. Holder det ægte, fuck det fedt. Mødes med sin homies for at bosse sin tekst. Måske burde du bare til at holde din kæft. For du er altid sådan, jeg er fra Hvidovre. Og vi er altid sådan, jeg er nu Hvidovre. Vi to, vi battler. Hør, Lux fortalte mig, at du skulle være her for at sluge klatter, mens crowden buede af dig. Og jeg har medbragt både glidecreme og popper, så jeg har glædet mig til at se, om I virkelig er nogle strugglers. Men du har forberedt dig godt og skrevet rim med dit crew. Jeg har drukket ananas juice og ikke spillet pik i en uge. Og nu siger du, at det hele har været til spilde, din so. Jeg boller dig i røven, når du binder dine sko. Jeg boller dig. Jeg boller dig. Jeg mener det. Jeg boller dig. Backstage efter showet, Viksøen holder dig. Mens jeg giver dig pik i panden, ligesom ingen anden. Tømmer mig i dig, til du ligner Michelin-manden. Jeg vil slet ikke have den kæde. Det hele lyder meget besværligt. For at være ærlig vil jeg hellere op mod en, der ikke er noget særligt. En, der hverken er på mit niveau eller overhovedet er titlen værdig. En, der prøver at kopiere min stil, men ikke helt har studeret den færdig.
En, der ikke er nogen trussel, så jeg ikke skal bruge al min tid på at hadespasseren. En, der ikke kunne klare mig om, så der var 2 af ham. Hvad så, Sandra? En, der råber, så han tror, han virker ældre end sin alder. En, der er sød som en hundevalg, hvor jeg altid kommer, når man kalder. En med briller. Et kært barn, der kan få klappet sin skærm sammen som en bærbar. Hej, Janus. Nej, du er totalt fortjent at være her. Og jo, er du overhovedet klar over, hvor hjernedød svært det er blevet at yde den her kæde retfærdighed, når ham, der havde den før mig, valgte at sige fuck jer og skride? Jeg vil til hver en tid lægge min ære til side for en, der bedre tager ikke battle-karrieren for givet. Men du synes kun, du selv har fortjent titlen, og alt andet vil være det værste i livet. Du vil aldrig give den op for alternativet, uanset om det var Maur, Carlos, Soraya, Chris Pede. Så lad mig lægge det her ærligt ned. Mange af dine aggressive vers er fede, men titlen som champ er der noget særligt ved. Det mindste man kan gøre er at give den værdi og være til stede. Den der bærer den kæde skal lade hjertet vide og aldrig sætte spørgsmålstegn ved dens værdighed. Og det eneste man bør kæde dig sammen med er respektløshed, og det vi er færdige med. Men hey! Fuck at høre det du spiller. Jeg vender tatoveret mit øjeæble. Vil det nøje rundt i tjørnehække og få et blowjob af Søren Spætte. Mens jeg teabagger en bjørnefælde. Leger mørke gemme med en løv, som ikke er tæmmet. Eller sover med døren på klem, mens Jørgen Lykke Nielsen kastrerer mig med en sløv machete. Jeg har ikke lyst til det. For seriøst, Maur. Hvor nazi kan man blive? Du har en plakat i ramme af Daniel Carlsen og danser som en bi rundt om danskernes parti. Og jeg ønsker, jeg havde noget at kende dig som barn, så jeg kunne have nået at redde dig i tide. Men hey, så gav det jo faktisk mening for mig, at du er nazist nu, og du er også glad for det hvide. Nu kan jeg ikke bruge den linje selv. Men jeg kan faktisk godt forstå, at du er blevet sådan her. For det er din fars skyld, du er gået hen og blevet nynazist. For ligesom du fyldte 6, har han givet dig så meget tyskerpæk, at dit røvhul er blevet synligt slidt, og din ringmuskel tykker end et cykeldæk. Og Rune, at du ikke kan linere er kun dit eget sørgelige problem. Men bare husk på, at den coke, du sniffer, helt sikkert har været op i røven på en. Din håndflader sveder, dine knæ de skælver. Jeg kan være din modstander, din medspiller, det er dig selv, der vælger. Modet er der. Giv glæde til dig. Så hvad vil du hellere? Jeg er på nippet til at blive grovbæks. Fortæl det til mig. Du er noget særligt, så jeg gør lidt forskel. Det her er første gang, jeg bruger 20 minutter på forspil. Så bare lad mig om at snakke og tage notater i din drejebog. For var det ikke for Toga, havde du aldrig haft et live show. Og lad mig give en diagnose. Du er sindssygt wack. Din pinlige pose, provinsby-swag. Jeg skal ikke give crap, for de er alt for forceret. Så lad mig vise jer, hvordan man får sagen håndteret. Jeg får taberen skalperet til hans swag er halveret. Han drømmer om at blive socialt accepteret og gør alle imponeret. Lokalt i kvarteret. Men når han forsøger at rime, bliver han altid kasseret. For hans stil den er ung, men hans rap er falderet. Og han er ikke orienteret, men man bliver ikke stimuleret. Når du vandrer med modsat, bliver alt diskuteret. Så sats på, du vinder med at hasarderet. For ja, jeg er veganer, men får en hver kat serveret og spiller falsk på klaveret. Verbalt obduceret, det er med at kalkuleret. Aldrig vagt formuleret eller svagt præsenteret, men formidabelt leveret. Jeg er galt respekteret, jeg får skabet placeret. Jeg er totalt fokuseret, jeg får dig kvalt og parteret og dine fans reduceret. Så den givet barberet, og jeg er gang tand reserveret. Du er mentalt retarderet. Jo, din fucking pik er i stykker. Homie, din pik er i stykker. Jeg vil hellere have fucking deltaget i D-dag på krykker. Jeg vil fucking hellere stille op i en beta-battle i Søborg. Jeg vil fucking hellere have haft min mormors veninde til at tage min møde om. Jeg vil fucking hellere have Ebola, være født uden ben og have p-tags-pløkker. Jeg vil motherfucking hellere komme hjem og finde, at hele min familie har hængt sig i lykker. Okay, rolig nu. Jeg gider sgu da ikke have p-tags-pløkker, men altså...
konsekvenser. For din battle mod Gøbe er det de bedste eksempler på, at man skal holde battle eventsen et sted, hvor folk giver hver linje den respekt, man forventer. Som i aften, hvor I har slæbt jer herhen, fordi det konceptet, de elsker. Og det ikke er foran et flok ignorante festivalsgæster med kendiskomplekser. Der er sikkert mange, der tjekker din Insta og deler dit shit på sociale webtjenestementer. Flere, der deler den holdning, at de ikke fatter, hvad fuck du er så forblændet af fame for. Jeg er også gassen og jøden er hæftigt i fester. Respekt for I sælger. Mod Gøb var jeg selv en af dem, der hæppede lidt ekstra. Men mine tårnhøje forventninger vælter som 11. september. Når du så blæst, du ikke tænker, dit kendistrip ikke har fælles konsekvenser. Så fuck scanner på gensiske dænser. Fuck pengeprocenter. Fuck hvilket label dit babyface representer. Før kommer sjæl, det du glemmer. Og nu er det en onliner mod en one-liner. Så her kan folks likes af dine Facebook statements ikke hjælpe dig. Tid!